Hej alle sammen, velkommen til vloggen. Så er min kæreste og jeg på vej en tur til Nordjylland. Vi har lånt den her lækre elbil fra Xpeng, en G9 Standard Range. Jeg har prøvet sådan en G9 før, virkelig en lækker bil. Nu glæder jeg mig egentlig bare til at få nogle flere kilometer, komme ud og køre i den endnu længere. Så ja, og så skal vi bare op til Nordjylland, op til din bror og hygge. Og så er det jo i den her weekend, vi også skal op og se en camper. Yeah. En campervan, som vi er rigtig, rigtig spændt på at se. Og så tænker jeg også bare, ja, vi skal ud og lave nogle lækre billeder i den flotte nordjyske natur. Så lad os komme i gang med vloggen. Så er vi lige i gang med vores første ladning her. Vi er nået til Nyborg. Den var ikke helt lat, da vi kørte hjemmefra, så den skal lige have lidt her. Og det fungerer altså super godt. Vi har ladt den nu på cirka... Ja, 30 minutter har den kørt nu, nej, 22 minutter, og vi er næsten fyldt her, så det går lynhurtigt. Her i displayet, der kan man også se, hvor langt den er kommet med opladningen, så kan vi sidde herinde i tørvejr, det er rigtig lortet hver dag. Og så herover der har man altså en dejlig stor skærm også til navigation og sådan noget, den har vi kørt efter indtil videre. Der står også, hvor meget strøm man er tilbage, når man når frem til destinationen. Det er altså også virkelig lækkert med det her panoramatag. Det er bare... Jeg drøm, altså jeg håbede jo lidt, at det ikke var overskyet, så jeg bare kunne ligge tilbage og kigge op på en flot himmel. Ja, det har været lækkert, ikke? Hele turen, ja. Og så har du dit entertainment-system her også, du lige kan... Nå ja. Nu har du sat over på min plads, men her der har Julie siddet med blandt andet YouTube. Hvad var det, du lige sagde? Jeg sagde bare, at jeg har kun hørt om det her med varme i rattet. Jeg har aldrig oplevet det i Det er lækkert, ikke? Det er jo helt vildt. Det er super lækkert. Ja. Men jeg gad godt endnu mere have oplevet det, hvor det havde været sådan minus... 5 eller et eller andet, så virkelig har kolde hænder. Ja. Var det luksus? Jeg skal også lige huske at sige, at jeg smider vlog op hver mandag på kanalen. Udover det, så har jeg også lavet en Patreon. Der kan I gå ind og støtte mit indhold her på YouTube, så jeg kan lave endnu mere content til jer lige nu. Der ligger der en masse, hvad hedder det, kamera-tutorials. I kan gå ind og læse en masse om kameraudstyr og tutorials, også med farvesætning og sådan noget, den jeg bruger i vloggen her. Der kan I hente mit nye lot, som jeg har lagt derinde. Så er det dagen efter, vi er kommet til Frederikshavn. Vi skal ud og se den her campervan, som jeg har snakket om noget tid på kanalen. Og ja, jeg kunne ikke lige filme derude, fordi ja, det var en privat person og sådan noget, så vi kunne bare lige tage kamera med og begynde at filme og sådan noget. Men ja, vi var desværre ikke sådan helt imponeret over camperen, vel? Nej. Der var sådan ret mange skønhedsfejl på den. En del lakarbejde, taget skulle laves, rigtig, rigtig mange ting. Vi var sådan set forberedt på, at selvfølgelig når vi køber en brugt campervan, så er der mange ting, der skal laves. Men ja, vores mavefornemmelse med den var der bare ikke helt rigtig. Så, og det tror jeg bare er rigtig, rigtig vigtigt, når man skal ud og købe en camper. Så skal det virkelig være sådan, at man tænker, okay, det her det er det rigtige. Ja. Og jeg er egentlig indstillet på, at når vi køber en ældre vogn, den var fra 1990. Jeg kan godt sige, at det var en T3 og en Volkswagen. Så er der mange ting, der skal laves. Mm. Men med den her, der var bare lidt for mange ting. Ja. Så, og det er også det der med, at det er en stor beslutning. Det er jo ikke en lille sum. Nej. Altså. Så nu vil vi lige gå og tænke lidt over det, og jeg håber stadig, at vi kan... Ja, inden sommeren have en campervan, men det skal bare være den rigtige i hvert fald. Nej, så kan du ikke hænge. Dårligt. Wow, det er sgu et halvfrækt sted, vi er i dag. Så lige pik og bakker. Kan du snurre rundt? Så er vi på toppen af pik og bakke her. Ja. Ja, det er godt nok en flot udsigt, der er. Så helt på toppen. Det er meget tåget i dag, ja. Men det er faktisk flot alligevel. Ja, det giver et eller andet. Altså sådan en diset udsigt, ikke? Er du ved at gå sukkerkold? Ja, det er jeg faktisk virkelig. Jeg tror virkelig, vi skal til at finde noget. Der dufter af frikadeller, da vi ankom med parkeringspladsen. Det var faktisk meget, at vi skal have en derinde. Ja, kan være, at vi lige skal gå ind og se, hvad de har. Ja. Godt mærke, at jeg er der lidt. Ordentlig gun, der er her. Oi. Den er meget fed. Så.
Så er vi hos Julies bror, og nu skal vi simpelthen have cocktails. Hvad er det for nogle cocktails, lige der? Emil har lavet nogle espresso martinier til os. Ja. Det er altså lækkert. Ja, det er han er lækkert. Virkelig god til det, men han har også fået sådan en god bog til det. Ja. Det er virkelig spændende. Vi er helt inspireret til at lave flere derhjemme. Ja, og nu skal vi også skal vi spille noget dart til. Det var det. Dart og cocktails. Og lad os se. Ej, prøv lige at se, de har en langhåret hankat her. Prøv lige at overveje, hvor sød han er. Du er lige svunget ud. Ej, hvor er han så grim. Det er dejligt. Jeg skal lige se her, min kærestes bror, han laver simpelthen sin egen beef jerky. Og det gør han med sådan en dehydrator her. Og der kan man, ja, der er forskellige lag i den. Lige nu, der er han ved at lave med noget oksekød og noget kylling. Og hvad var det, den øverste var der? Ja, det er også kylling. Det er bare at lægge marinade, det der. Vi skal lige have 10 timer til, men i morgen, så tænker jeg, at vi lige skal prøve at lave en taste test på det. Der er de klar, ikke? I morgen der. Det er de i hvert fald. Fedt. Det glæder mig faktisk til. Så er det næste dag. I går der lovede jeg, at jeg ville prøve at smage det her beef jerky. Det er blevet færdigt nu. Nu har det fået de timer, det skal. Det her, det var kyllingen, og så var der oksekøden her, Emil har lavet. Det ser altså rigtig lækkert ud. Glæder mig til at smage det her. Nej, jeg tænker lige, vi prøver kyllingen først her. Det har jeg faktisk aldrig prøvet som beef jerky. Det er faktisk rigtig godt. Mmm. Smager bedre end det, jeg sådan har smagt i indpakken. Jeg var med foodie i USA. Der købte vi også nogle. Jeg kan langt bedre lide dem her, faktisk. Når I købte også nogle kylling? Nej, det gør jeg med en oksekød, ikke? Mmm, ja. Lad os lige prøve den med oksekød også her. Men jeg tror alligevel, jeg lader kyllingen vinde. Er det rigtigt? Ja, jeg kan faktisk bedre lide det. Nå, selvom der er det der marinade på og så videre. Nå. Virkelig lækkert. Mm, så godt. Prøv lige at overveje, hvor meget plads der er i det bagagerum her. Det er vanvittigt. Vi kan simpelthen have det hele her. Det er altså lækkert ved den bil her, synes jeg. Hov, det var vores drikkevarer. De skal foran. Så er vi på vej hjem til Sjælland her. Der kan I se den første ladestation, vi vælger her, det er i Randers. Og når vi når frem dertil, så har vi 32 km tilbage på batteriet. Så det kan vi godt lige, altså lige på grænsen, men det skal nok gå. Så jeg regner med, at vi skal lade to gange, ligesom vi gjorde på vej herover. Så er vi kommet frem til Sjælland. Prøv lige at se et fedt lys, der er i bilen her om aftenen. Så kan man altså skifte det her ambient light, som er rundt i hele vognen og... Det kan man gøre på touchscreenen her. Det var sgu en lækker tur til Sjælland. Det kørte rigtig godt. Hej, Dan. Åh, hvor er det spændende. Jeg kan ikke holde til det. Kom nu, Danmark. Kom nu. Nå, jeg vil efterhånden snart det runde af vloggen af. Tusind tak, fordi I så med i dag. Det betyder alt for mig. Husk også at skrive ned i kommentarfeltet, hvis der er nogle bestemte videoer, jeg gerne vil se jer på kanalen. Det kan være, I har en idé til... Noget jeg skal tage med i vloggen, så tager jeg meget gerne de kommentarer op. Husk også, at jeg lægger video op hver mandag her på kanalen, så jeg håber også, at I vil tune ind der. Tusind tak, fordi I så med i dag. Vi ses om ikke så længe. Ha' det rigtig godt. Hej.